Hej, velkommen til Outside TV. I den her video skal vi se på, hvordan man fryser mad. Her i Danmark har vi nogle af verdens bedste frystørfabrikker, og som med så meget andet er processen specialiseret, så vi kan konkurrere på kvaliteten. I dag besøger vi European Freeze Dry, der ligger nærmest i min baghave. Jeg vidste godt, på fabrikken var der, men jeg vidste ikke, at den også laver frystørret mad, som jeg selv har med på mine ture. European Freeze Dry er bedre kendt som Mountain House, og så begynder nogen nok at nikke genkendende til produktet. I dag laver de hindbær, men ligegyldigt hvilke produkter er tale om, starter produktet altid i dette rum og på samme måde. Er det chili con carne eller hindbær, kommer de på disse plader, og der sørges for, at alle plader har samme mængde, så produktet bliver ensartet. Vi er dog i hindbærsæsonen, og alene fra denne fabrik i Hornsherred ryger der 40 tons ud af døren om måneden. Mountain House er en af de eneste mærker af frystørret mad, hvor retten bliver lavet og frystørret. Det vil sige, at andre mærker kører de forskellige ingredienser, der allerede er frystørret, og blander i en pose. Det gør Mountain House ikke. De laver retten fra start af og frystørrer, og så bliver det til et færdigt produkt. Og dette kan man smage. For det første er der store stykker kød og grøntsager. For det andet er der en bedre smag i produktet, og for det tredje er retten meget mere sammenhængende. Andre mærker er mere moset i det og kommer i en grødagtig form, men Mountain House er også rigtige retter. For virkelig at teste det, tog jeg en pose til frokost derhjemme. Hjemme fordi, at mad altid smager meget bedre ude i naturen efter mange dages vandring, men hjemme har man stadig hukommelsen af den gode mad, man er vant til. Bortset fra at produktet mangler lidt salt og peber, og det er jo individuelt og noget, man har med ud, så smager det faktisk godt. Og jeg er, som jeg har skrevet i mange andre anmeldelser, af frystørret mad ret kræsen. Jeg har prøvet 10 dage med frystørret mad, der smagte dårligt, og det gider jeg simpelthen ikke igen. Foruden almindelige portioner laver Mountain House også kæmpe dåser, der har en holdbarhed på 25 år. Der er dog sket det sjove, at man i USA for eksempel er begyndt at købe disse dåser som supplement for frysepizzaen eller grillmaden. Det frystørrede mad er meget sundere og smager godt, og derfor er der et stor efterspørgsel på dåserne. Preppers hamster dem også på grund af den lange holdbarhed. Produktet kommer videre til såkaldte hærdetunneler, hvor produktet fryses ned til mellem minus 18 og minus 20 grader. Her er det indtil det ryger i de rigtige frystørringsovne. Dette gør man for, at produktet bliver gennemfrossen. Hvis man fryser det for almindelig stuetemperatur, vil produktet blive grødet. Jamen herinde der har vi kontoret, hvor at vi styrer alle operationer i hele fabrikken, fra råvareindgang til fryser, til frysetørring, til tømmerum, altså fugtighed i rummene, temperaturer i rummene. Hvis man kigger på skærmen, så kan man se, at vi har føler liggende inde i frystørren, der ligger i produktet, så vi kan følge produkttemperaturen hele vejen igennem. Så vi er sikre på, at vi ikke overtørrer eller undertørrer produkter. Vi kan se præcis, hvornår den er klar til at komme ud, så man laver den kvalitet, som vi ønsker. Når man taler frysetørring, så handler det om at flytte is til en dampform og tilbage til is, uden det bliver flydende. Det er frysetørring. Og når man gør det, så alt hvad der hedder smagsstoffer, eteriske olier, farvestoffer, vitaminer, mineraler, de kan ikke tage en dampform. Det vil sige, at de binder sig til den tørre produkt. Og derfor kan man sige, at man bibeholder alle de gode ting ved at frystørre. Det gør man ikke ved spraytøj, og det gør man ikke ved lufttørring. Der forsvinder altså nogle af alle de ting, fordi at der er det vand, du drøber ud. Det er omkostningstungt. Vi kører med vakuum ind i ovnen, fordi når du laver vakuum, så sænker du vands kogepunkt. Og når du har et lavt vakuum, så tilfører vi varme ind i ovnen, og når du har et produkt, der er minus 20 grader, og du så sender 85 grader ind i varmeelementerne, så begynder det at dampe, og de der dampartikler flyver rundt for at finde det koldeste sted at sætte sig. Og hernede i bunden af ovnen, der har vi det, vi kalder, sjovt nok, dampfælder. Altså det er simpelthen jernrør, der er fyldt med flydende ammoniak, minus 35 grader eller koldere. Og når dampartiklen sætter sig der, så bliver den til is med det samme. Så vi går for, og så har vi fanget dampen. Ja. Så den går fra is til en dampform og til is uden at blive flydende. Og det gør, at når vi laver chili con carne, jamen så har du smagsstofferne i produktet. Du har den sprødhed, der skal være. Når vi frystørrer jordbær,
så kan vi bevise, at vi bibeholder C-vitaminet, som er det mest flygtige vitamin. Hvis du spraytør eller lufttør, så er det bare det første, der forsvinder. Men med frystørring, der er det fysisk bevist, at du bibeholder de her ting. For eksempel i kirsebær og solbær, alle de her antisyreniner, der sidder i skrællen, som er godt for helbred og syn og muskelopbygning, jamen dem bibeholder man ved at frysetørre. Hvis man tørrer på alle andre traditionelle måder, så forsvinder de. Ja. Vi står lige her nu med frystørrene. Herinde der stod de og kom produktet på bakker. Det er den her frystørringstunnel, vi har filmet ind i. Og lige om lidt, så går vi herud, og så tager man produktet herfra og kører ind i ovnen. Så der er et godt flow for, at råvaren kommer ind, den kommer på bakker, den fryser ind, den bliver frystørret, og så skal den ud i tømmerummet, og den bliver pakket, og så den ud. Så der er sådan en god vej rundt i systemet. Så har vi set en frystørringsovn ud. Ja. Vi har så sat dem ind, så det eneste man kan se, det er den rene ende af frystørringsovnen. Det vil sige, at man kommer ind her, og det kommer også ud her. Så alt, hvad der sidder i den anden ende med rør og pumper og ting og sager, er pakket væk. Sådan så det er nemt at gøre rent. Ja. Sådan en her, den er 6 meter lang og vejer med vogne og bakker lige omkring 18 tons. Så det er ikke en, du lige køber og stiller hjemme i garagen, fordi nu skal jeg lave noget frystørret mad. Kan man få det? Det kan man vel ikke til... Små? Ja. Jo, det kan du godt. Ja. De er i vores optik, så er de dyre. Ja. Altså, jeg tror, man kan have et helt livsforbrug af frystørrede retter, inden du har brugt den samme pris, fordi en ting er at købe ovnen. Det er ikke det, der er det dyre. Det er det, der er rundt om for at få ovnen til at fungere. Ja. Hvis det bare var en ovn, du satte i stikkontakten, det er mere alle servicetingene, fordi en lille ovn skal stadig have et vakuum, en lille ovn skal stadig have noget kølemiddel, og det er der, det bliver kompliceret for at stille noget hjemme i garagen eller noget i klubben, eller hvor man nu kunne have interesse i det. Jamen her kan I se, der har de frystørret hempergranulat. Og det her, det bliver brugt i myslibar, som man måske kender, som børnene får med i madpakkerne og sådan nogle ting. Det bliver brugt i oceaner mængder i mysli. Men hvad det sige? At jeg i princippet kan tage det her og spise det, og så får man samme effekt som jeg hydrerer det selv med mit spyt. Prøv smag. Det bliver syrligt. Ja, sindssygt kraftig smag også, ja. Ikke? Det er sådan en eksplosion. Ja, men det er, og det er fordi hindbær, altså når du får et hindbær hjemme i haven, så er den jo faktisk syrlig. Ja. Og her så fjerner vi jo så 85% af det vand, der er hjemme i haven. Og så får du jo den kraftige smag. Ja. Og det er lige præcis det frystørring kan. Men er det her så et bær, eller fnuller I dem, skulle jeg til at skære dem op? Nej, vi køber det sådan her, okay. Som frossen. Okay. Det her, det er blommer. Hvis du tager et hindbær og maser. Ja. Men man gør det som frossen. Du tager indmaden ud af hindbæret. Okay. Og når det så er frossen, så kommer det igennem nogle valser, så blommerne falder fra hinanden. Og så sigter man det faktisk, så man får de store og de små stykker ud, så man køber et produkt, der er ensartet. Og det her, det er et kæmpe produkt på verdensmarkedet. Det er det. Altså jeg vil tro, at der bliver fryset alene i Europa 2-3.000 tons frosne hindbær af den her slags om året. Men der bliver spist meget Kellogg's og Kraft morgenmad og mysli. Især i de engelsktalende lande, der spiser man rigtig meget mysli til morgen. Hvis du går i et supermarked i England, så er der jo hylder med forskellige former for mysli. I Danmark, der har vi en 3-4 forskellige varianter. Ja. Og det er bare noget andet. Og de bruger rigtig meget frugt.